Troja er en Berner Sennenhund, og vi købte hende i maj måned sidste år, hvor hun var 1 år og 3 måneder gammel. Vi ville gerne have en tæve, og så fandt vi Troja, som boede i Aalborg hos sin ejer, som trænede sin hund rigtig meget, men Troja kunne ikke træne på den måde, som hun gerne ville have det. Så vi ringede, og så tog jeg toget til Aalborg og fandt Troja der, og så kørte hjem i bilen med nogle bekendte. Trojas personlighed skinner igennem forskelligt i forhold til, hvem hun er sammen med. Hun kan godt være, altså dig og Troja, I har noget sammen, og så har Troja og jeg noget sammen. Det der med, at hun kommer hen til dig, når hun har spist og sådan noget, ikke? Mm. Og at du opdrager hende, eller hvad hedder sådan noget, træner hende på en anden måde, end jeg gør. Du er mere sådan hård. Ja. Disciplin. Ja. Og så tror jeg nemlig, at jeg er lidt på den hårde måde overfor hende. Mm. Og det er det. Men derfor så tror jeg så. Ja. Så må hun hellere vælge Cecilie frem for mig. Mm. Altså ikke, at vi laver alt muligt. Eller går tur hver dag og sådan nogle ting, men altså. Sådan er det. Men det gør jeg jo også. Jeg gør det bare på en anden måde. Ja. Den hører stadig efter, hvad jeg siger. Ja, ja. Det er mig, der er hundeleder herhjemme. Kan du godt lide Troja? Mm. Hvorfor kan du godt lide Troja? Jeg elsker hende. Hvad laver du sammen med Troja? Der kaster godbidder. Ja, kaster godbidder. Og hvad gør du mere? Og tænder lyset. Tænder lyset sammen med Troja. Ja. Og hvad gør Troja, når du skal sove? Hvad gør Troja så? Under sengen. Ja. Så vil hun ind og putte med dig, ikke også? Ja. Mm. Bliver du tryg, når Troja sover sammen med dig? Hvad laver du sammen med Troja? Det var en dum idé. 6.000 kroner for hunden, for Troja, kostede det? 5.000. 5.000? Mm. 5.000? Ja, så skulle vi have snor og nej, fuldt. Nej, det er fuldt. Så skal vi have mad. Så er det mad. 500 kroner om måneden til det. Nej, det koster altså. Jamen, det koster lidt mindre. Ja. Hvad var spørgsmålet? Og så synes jeg, det er rigtig dejligt, at der er en hund, når vi har en lille en på 3 år. Min mor kan ikke være stille.